Liggende manipulation for FSRRL. Med venstre hånd et gaffelgreb under occiput. Højre hånd understøtter højre side og flæk til at ekstendere kæbelæt indtil barrieren findes i ekstension. Sidebøjning til venstre, lille smule rotation til højre. Patienten løfter sin venstre skulder op mod loftet. Terapeuten går nu om på patientens venstre side og ændrer sin position, således man kan lave manipulation direkte kranial. Der laves en lille smule mere ekstension, og i fuld ekstension laves et kranial manipulation. Teknikken kan også lave for en e-dysfunktion ved at flektere patienten i barriere.